Hey folks, her er Kasper fra Filmgutten med endnu en anmeldelse fra sofaen. Jeg vil sige, teknisk set er det faktisk en anmeldelse fra den hotelseng, hvor jeg befinder mig lige i øjeblikket. Men jeg er nødt til lige at give mit besøg med sidste time. Den var jeg inde og se i biografen i går. Den var jeg inde og se i biografen i går i forbindelse med blodig weekend. Festivalen her, og hvad hedder det, jeg må sige, jeg har en utrolig stor, og jeg bliver helt rørt, altså det kender I mig jo godt nok til efterhånden, jeg ved, at jeg tuder over ingenting nærmest. Jeg har en ekstremt stor forkærlighed for den her film. Den betyder så meget for mig. Det er en film, der var med til at starte hele min interesse og hele min passion for gys i det hele taget. Jeg kan huske, at jeg så den. Jeg så den lige, da den kom ud. Desværre ikke i biffen, men jeg kan huske, at jeg så den på VHS. Jeg købte den på VHS, og jeg skam så den simpelthen. Jeg synes, det var noget af det mest uhyggelige, der jeg nogensinde havde set. Så hammerne modbydelig. Til jer, der ikke kender den, den her fantastiske film, det er... handler om syv gymnasieelever, 3.G'er, som bliver indkaldt på en skole eller på deres gymnasie, og under lidt falske forudsætninger måske, og så har vi det her program sidste time, ledet af en umådelig slæsk, Peter Hjorte, fantastisk slæsk journalist. Som har det her program sidste time, der det, altså som filmer ulykkerne, mens de sker, altså totalt perverst altså. Og så de her syv skoleelever, der begynder at blive taget af dage en efter en. Filmen er sådan med tiden blevet gjort, altså der er blevet gjort grin med den, og den er blevet kaldt simpelthen en elendig film og alt sådan noget, og teknisk jammerlig og alt sådan noget. Og ved I hvad? For mig, så har jeg det sådan, det vil jeg stor hamrende monster skide på. Den her film, den betyder virkelig, virkelig meget for mig. Jeg kan huske, at jeg dyrkede den, og da jeg så den igen i biografen i går aftes på det store lærred, der var, prøv at høre, Søs Svinger går knap nok i gang med at synge intromelodien. Jeg kan bare mærke det, jeg får kuldegysninger, og det begynder at trække tårer, ikke fordi... og se en film, der har været, for fuck's sake, man. Stop. Gamle nar, man. Og se en film, der har betydet så meget for mig på det store lærred. Hold nu kæft, altså. Man kan sige, teknisk set ved jeg ikke ret meget, det ved jeg ikke sådan super meget om. For mig så betyder hver enkelt scene, hver enkelt dialog, jeg genkalder mig de følelser, som jeg havde, da jeg så den for første gang. Og jeg har set den her. Tusindvis af gange, jeg har set den her så mange gange. Det vil sige, at i og med, at det var en af de første, så husker jeg måske nogle af de replikker, som jeg da godt kan se i dag, ikke bliver leveret sådan skide overbeviste, men jeg synes, de var cool dengang. Jeg synes, de var, det er fedt det her. Og de følelser sidder jeg stadigvæk med. Så at se den på det store lærred, det betød så meget for mig. Og samtidig i går, der havde vi også besøg af to af skuespillerne, Laura Drasbæk, som spiller Iris i den her. Og så var det Mette Bratland, der spiller Augusta, hende den stille. Og så Martin Schmidt var der også, ham der har så instruktøren her. Sidste time er blodig, den er mørk, den overlader mange ting til fantasien, den er fordi rigtig mange af mordene, de sker off-screen, men det betyder på ingen måde noget, fordi så kan man bare jeg synes, at det er med til bare at forstærke virkningen af dem her. Og når nu vi snakker skuespil, den, der virkelig, virkelig trækker priserne hjem her, det er Peter Hjorte, som den der slæske journalist, det er totalt blodtørstig journalist. Og så er det hende skuespilleren, som er sådan lidt the leading lady i den her, leading girl, Lene Laub Oxen, hun spiller Nicoline. Hun spiller så skide hammerne godt, og jeg sådan tænker,
hvorfor har man... Altså, hun, altså det var som om, hun forsvandt fuldstændig efter den her. Hun spillede, hun havde lige en lille rolle i Mifunes sidste sang som prostitueret, så havde hun en yber lille rolle i Festen også. Og jeg kan ikke rigtig huske hende for noget andet. Altså, hun forsvandt fuldstændig. Jeg ved ikke, om hun har lavet teater eller hvad, og det synes jeg er så pissehamrende ærgerligt, fordi hun er en freaking fucking fed skuespiller, altså. Se, hvis jeg skal løbe nogle af de andre igennem. Altså, vi har Laura Drasbæk, som spiller hende den lidt mere... ja, jeg kan faktisk ikke helt... ved ikke, hvad hun er. Altså, den der sådan søde, søde pige, sådan lidt, altså lidt uskyldige pige, som også er pissegod, og Mette Bratland, som spiller den meget, meget stille Augusta, hende, der bliver presset rigtig, rigtig hårdt psykisk, uden at sige noget. Hele med sin krop, mimik, hun siger ikke ret meget i løbet af filmen, men hun spiller så godt med den her indægte frygt, man tror på, og hun er fucking bange. Så har vi Thomas Villum Jensen, der spiller Tavs. Altså ikke Tavs, det er ikke fordi han er stille, han hedder Tavs. Hvad hedder det? Han spiller sindssygt, ved ikke, hvem han spiller. Men han er den der sådan lidt jokeren, ham der laver sådan lidt jokes. Og han er, det er sådan på hans meget Tom and Willum Jensen-agtige måde, som man kender ham. Det er ganske, ganske fint. Og så har vi Rikke Louise Andersson, som heller ikke lavede sådan super meget efter den her. Hun spillede nok mest kendt, vil jeg sige. Hun er nok som Joyce i Nattevagten. Hun spiller den her sådan lidt punker-agtige type, altså med springkniv, og hun flækker klunker og alt muligt, som nødknækkeren og sådan noget. Sjov lille rolle. Også fed type. Og så har vi meget, meget utraditionel, vil jeg sige, Carl Bille, som sådan en rigtig badass, og sådan sortklædte, rygende... Ja, man er sådan rigtig fan med baner, han er, jeg skal spille sådan toffe, bare badass. Og man kan sige, jeg ved, der er mange af skuespillerne, som har fået hug efterfølgende, også i eftertiden, især også af dårligdommerne. Altså, jeg skal ikke udtale mig, hvad jeg synes om det afsnit, men prøv at høre, for mig kan jeg mærke, at alle de replikker, altså at når de bliver sagt, jeg må ikke lige glemme, hvad hedder han, Ken Vessegaard, som spiller Rasmus, som er sådan lidt en, han starter med at være sådan lidt en leder, og prøver at holde styr på alt det her, ikke, og på hvad fanden der foregår, og så Stig Hofmeier, som klam skolelærer. Jeg kan kun sige, at sidste time er en mørk, dyster, brutal, fucking fed gyser, der altid vil have en helt særlig plads i mit hjerte. Uanset hvad folk siger. I må have jeres holdning. I ved, meninger er som, hvad er det, Cody Lee siger, opinions are like assholes, but it doesn't mean that you have to be. Og jeg elsker den her film overalt på jorden. Det vil jeg altid gøre. Og noget af det rigtig, rigtig store, som jeg oplevede i går, det var, at jeg simpelthen fik signeret mit cover af Mette Bratland, Laura Drasbæk og Martin Spidt. Det er fantastisk. Jeg elsker den her film overalt på jorden, og det vil jeg altid gøre. Lad mig høre, om der er andre derude, der har lige så stor forkaldet for den her film. Om I var inde og se den i går til Blodig Weekend Filmfestival, det kunne være meget hyggeligt. Sidste time, sidste frist, sidste skrig. Kan I have det fantastisk, til vi ses derude. Hej hej.